Hej Pia, jeg tænkte, at jeg vil lave en My Favorites of 2013 make-up video. Ja, I må lige undskylde den der ordentlige hinduplet, som jeg ikke kan komme af med. På to måneder er det meget værd uden make-up. Jeg håber ikke, I forestiller jer det, men ja, så blev det akavet. Lad os bare gå i gang. Start med... Altså, jeg vil vise jer det, som jeg tager mig op på i den række, fordi så er det bare nogenlunde orden over det her. Der er rimelig meget. Jeg bruger den her Professional Primer under foundation, og den er så god. Den er helt sådan silkeagtig, og ansigtet er bare mega lækkert, og ligesom en barnenumse at røre ved. Så den anbefaler jeg helt klart, og den er fra Benefit. Jeg mener, den koster omkring 200 kroner. Ja, den er lidt pricey. Min yndlingsfoundation for i år, det er MAC Pro Longwear. Og jeg har found en W20. Og den er bare rigtig god. Altså, jeg oplever ikke, at den ligesom... Ikke at den løber, men... Jeg har en anden foundation, hvor man... Den ligesom smuldrer af i løbet af timerne, som de går. Og det synes jeg ikke, den her gør, den holder rigtig godt, især med min primer til. Min yndlingsconcealer er så også Pro Longwear fra MAC, og den er min Holy Grail. Det er nok ikke et produkt, jeg nogensinde kommer til at lade være at købe. Den er pissegod, og jeg brugte den også som foundation i en periode. Så den anbefaler jeg også helt klart. Min anden yndlingsconcealer er fra Maybelline. Og det er min Dream Lumi Touch Highlighting Concealer. Og den bruger jeg til at highlighte ansigtet, hvis jeg skal lave kontur. Meget sådan også lige panden og sådan lidt. Altså jeg bruger den ikke helt som highlighter, men til at lysne de områder op. Også sådan under øjnene. Der vil jeg vil gerne være lysere under øjnene end her på kinden. Så der bruger jeg den. For at også opnå det lyse blik under øjnene, og så jeg ser lidt friskere ud, bruger jeg den her fra ELF, som hedder High Definition Under Eye Setting Powder. Som sådan her ud. Og det er en transparent puder, løs puder, som jeg tager på min ringfinger, og så dupper under. Og man kan tydeligt se forskel, og man ser bare meget mere vågen ud. Så den anbefaler jeg også. Min yndlingspuder for i år er fra Maxim, og det er deres Studio Fix. Og det er faktisk også en foundation. Og den ser sådan her ud. Måske det er min søster, der står og griner af mig. Og man får også sådan en lille svamp med, som jeg har brugt et par gange til at touche op i byen. Den er bare rigtig god, fordi den giver et meget mat look og virkelig full coverage. Ja, og det er de produkter, jeg også har brugt i dag på min hud. Det kan man ikke se så godt, men den der er altså slem. Jeg tror lige, jeg gav jer alle sammen fuckeren. Nå. Den der er meget slem, og den ser ikke så slem ud på kameraet lige nu, som den er uden makeup. Min yndlingsbronzer er fra Hoola. Fra Benefit. Og så sådan her ud. Det er det svært at se lyset der. Den ser meget lys ud, men det er den ikke. Når den kommer på. Jeg har den også på som kontur her. Hvem I kan se. Få en fornemmelse af det. Den er super nem at blende ud, og jeg er rigtig glad for den. Altså, jeg er ikke så vild med selve indpakningen, fordi at låget klapper ned. Men ellers er det meget sød. Min yndlings blush er fra The Body Shop og hedder All in One Cheek Color Shade Macaroon 01. Og så sådan her ud, og den er sådan lys rosa og giver ligesom lidt mere spil i ansigtet, lidt mere farve, efter man har brugt alle de der hudfarvede produkter. Det gør, at man ser lidt mere frisk ud. En yndlings highlighter er fra The Body Shop, og den hedder Blushing Daisies. Og så sådan her ud. Og den har sådan lidt lyserødt skær.
Så og jeg får tit komplimenter, og jeg bruger den stort set hver dag. Jeg ved ikke, om man stadig kan få den. Måske. Anyways, man kan også bruge den som øjenskygge, hvilket er super fedt. Jeg har også en anden yndlingshighlighter fra Benefit, som hedder High Beam. Igen, jeg kan godt lide de lyserøde undertoner. Jeg synes, det ser flot ud. Også fordi det hvide, det synes jeg godt kan se sådan meget disco-agtigt hårdt ud. Nogle gange. Så der er jeg mest i lyserøde, men det kommer også meget ind på ens øjenmakeup og sådan. Jeg har den her lille størrelse, fordi jeg købte den i sådan et kit-agtigt, men den normale størrelse er sådan her. Så der er lidt forskel, og jeg prøver at se, jeg har allerede brugt over halvdelen. Så ja. Min yndlings brynsting er den her pensel eller liner for brows fra Clinique. Og jeg har farven Deep Brown, som måske nok er lidt for mørk til mig. Men jeg gør det, at jeg tegner en streg under, og buffer ligesom farven op, og det gør, at min øjenbryn får lidt mere den der kant-agtig. Ja, så er det til øjenmakeup og øjenskygge og sådan. Og vi starter med min pigment fra MAC, som er i farven Tan, som ser sådan her ud. Og den er jeg super glad for, fordi jeg troede egentlig, at da jeg købte pigmenten, at den ville drysse helt vildt, fordi meningen var, at jeg ville have den på nytårsaften. Det havde jeg så også, men jeg tænkte, der skal primes, og der skal bare bruges en masse creme og en skygge, så lortet sidder fast. Men det holdt hele natten, og farven var intens, og det dryssede ikke eller noget. Meget minimalt, da jeg lagde det også, utrolig nok. Så den er jeg rigtig glad for. Min yndlings øjenskygge fra Rimmel er denne. Og den hedder Backstage 102. Og jeg får altid komplimenter på, det er sådan en taupefarve. Min yndlings palette har, nej, jeg har faktisk et par stykker. Den ene er fra The Balm, som, og det er deres Meet Matte eyeshadow palette. Og den fik jeg i fødselsdagsgave, men jeg ved, man kan købe den på Nelly. Og den har en masse neutrale farver. Jeg bruger rigtig meget de brunlige farver i globelinjen til at give øjet noget dybde. Den er rigtig god til, især fordi man ikke har for meget glimmer i hele ansigtet. Altså jo, glimmer og øjenskygger er jeg ret vild med, men ansigtet vil jeg helst holde mat, og så er det rart kunne tilføje noget mere mat, hvis jeg totalt glimmer i ansigt med alt for meget highlighter eller et eller andet til fest. Så det er i hvert fald godt at have noget kontrast. Så har jeg to paletter fra The Body Shop. Den her er rimelig gammel. Jeg kan ikke huske, når jeg købte den. Den hed, det er deres eyepalette 01 Silver Black. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor meget det koster. Jeg mener det omkring 250-300. Og jeg er ret vild med farvekombinationen, at der både er en hvid, en meget mørk grå, en sort og en sølv. Så det har jeg brugt meget, og jeg bruger stadig meget. Især til et smoky eye look. Min anden palette hedder Smoky Moonstone. Ja. Og den har sådan nogle lidt mere brunlige farver, men ikke varme brune, sådan kolde brune. Og den er også rigtig glad for. Bruger jeg også meget. Den sidste palette er fra Urban Decay, og det er min Naked palette, som ser sådan her ud. I har sikkert alle sammen hørt om den. Den har bare et godt indhold af forskellige farver. Hvis I stort set alle de her paletter drysser, hvilket min MAC øjenskygger ikke gør. Men jeg er så glad for farverne, at det kan jeg godt overleve. Og så er det ikke værd lige at børste lidt væk, med mindre at det kigger fuldstændig, og så vil jeg anbefale mig bare lægger foundationen til sidst. Min yndlings våde øjenskygge, eller hvad man kan sige, det er den her Color Tattoo fra Maybelline, tror jeg. Ja, Maybelline. Og farven jeg har her hedder On and On Bronze. Og den ser sådan her ud, og den er super god. For det første er farven rigtig flot. Den holder rigtig godt, men den gør også, at hvis jeg har en øjenskygge over, f.eks. min pigment fra MAC,
det gør, at den ikke drysser og bliver siddende og sådan. Af eyeliner har jeg to, og den ene er den her K-liner fra Maybelline, og jeg mener, den hedder Masterpiece Drama. Jeg har brugt den så meget, at jeg ikke kan se, hvad den hedder mere. Den var virkelig cirka så lang her, og nu er den bare helt kort. Så den er jeg rigtig glad for. Min anden er min Superliner Duo Precision fra L'Oreal, og det er bare fordi, at jeg rigtig godt lide applikatoren. Og den er nem at lægge for en våd eyeliner, som godt kan være svært. Den er ikke for hvad kan man sige, bevægelsesagtig. Den er heller ikke for stiv eller noget. Ja, så går vi videre. Min yndlingsmascara. Der har jeg den her fra Clinique, som jeg ikke ved, hvad hedder. Jeg tror bare, det er deres under eye mascara. Kan I se, hvor lille den er, hvis jeg holder op her. Den er rigtig god til de nederste vipper, fordi jeg godt lide, når vipper klumper, men ikke når det er alt for meget. Og jeg er heller ikke vild med de der helt tynde vipper. Og den laver det perfekte match. Så har jeg min YSL Baby Doll. For det første er jeg helt vild med indpakningen. Super luksuriøs. Den giver lange vipper. Men de er lidt for tynde, synes jeg. Men super god til hverdag. Så er der den her fra Rem. Og jeg kan ikke se, hvad den hedder, så jeg tror, man bliver nødt til at gå efter indpakning. Rigtig godt lide børsten, og så giver den fyldige vipper. Så den er også rigtig god, den har jeg brugt. Så lige siden starten af året, og jeg er ved at løbe tør. Sidste er min fibermascara fra Love Alpha, som jeg har købt på eBay. Der får man en transplanting gel. Almindelig mascara er det bare. Og en natural fiber mascara. De to kombineret giver de flotteste vipper. Jeg får komplimenter hele tiden, og nogen tror, jeg har falske øjenvipper på og sådan. Men jeg kan også mærke, at de har ikke ødelagt mine øjenvipper, men jeg har svært ved at få dem lige så lange, efter jeg har brugt dem her. Så dem holder jeg lige en pause med, men de er helt klar med min årets favoritter video, fordi det er det virkelig. Så har jeg en lip pencil fra MAC, som er deres naked liner. Og det er bare sådan hudfarvet med lidt lyserøde undertoner. Den gør bare, at læbestiften holder længere og god til at bruge en vådkant i øjet, så man ser mere vågen ud. Så har jeg to favoritmascara for i år, og de er fra MAC, og den ene hedder Angel. Og den er rimelig lyserød, men uden at være alt for pink-agtig. Altså jeg vil sige, den er ikke nude langt fra, men den er heller ikke meget, meget pink, fordi jeg er mest til de nude. Den anden er Fleshpot, og jeg ved ikke, om man kan købe den i Danmark. Jeg havde lidt problemer med at finde den, så jeg fandt den i Tyskland. Og den ser sådan her ud. Jeg kan se, den er meget nude i forhold til. Her kan I også se, hvor meget jeg egentlig har brugt Fleshpot, og måske nemmere, hvis man kigger herover. Det er helt vildt. Når man tænker på, den her næsten helt ny. Ja, så de to er super flotte, og det er min yndlings. Så det var mine favoritter for 2013. Og jeg håber, at du kunne bruge det til noget, eller bare hygge dig. Godt. Hej!